der er jo mindst to ord her. Kultur og forandring. Ja, så er der tre. Ledelse, ikke? Og jeg har faktisk været ret langt rundt i litteraturen for at holde det her oplæg på 10 minutter. Det melder, der kommer mange spørgsmål. Hvilken opfattelse af ledelse? Hvilken opfattelse af kultur? Hvad er det egentlig for noget? Og hvordan lede forandringer? Men hvis jeg nu skal starte med kultur, hvad er så kultur i den her sammenhæng? Jamen kultur i min verden, det er den måde, vi taler sammen på, den måde, vi handler sammen på, og så er det altså noget med ritualer og symboler og den slags ting. Men primært den måde, vi skaber samværet på. Så det er sådan et pragmatisk kulturbegreb. Kultur, det er noget, vi gør. Og når det er noget, vi gør, så er det også noget, vi kan ændre på. Vi kan beslutte os for at ændre den måde, vi gør tingene sammen på. Den måde, vi taler sammen på. Den måde, vi skaber rammer for kultur. En hurtig sådan indledende model. Hvad vælger med den? Jo, jeg vil prøve at sige noget om, hvor er det, jeg ser kulturforandringer henne. Det her, det er en model over organisatorisk læring, og det er også det, som det handler om i LIP-projektet. Nemlig at lære en ny måde at lede på, men også at lede kulturforandringer på. Og så vil jeg sige, jamen, der er jo selvfølgelig den individuelle leder, den individuelle lærer. Den er ikke så meget fokus, hvis man læser i organisationskulturlitteraturen. Så vil man sige, du kan ikke ændre individet, når du arbejder med kultur. Men hvad kan du så? Det du kan arbejde med, det er at ændre hele organisationens måde at være sammen på. Og du kan gøre det især også på gruppe- eller teamniveau. Så det er de to, organisationen og gruppeniveauet, jeg ser som de væsentlige for kulturforandringer. Men det indebærer jo selvfølgelig også, at individet udvikler sig. Så når man ændrer på den måde, man er sammen på, den måde, man kommunikerer på, den måde, organisationen fungerer på, skolen, så ændrer man også på individets måde at fungere på. Nå, men hvad så med forandringer? Hvordan er det hensigtsmæssigt at skabe forandringer? Jeg kender i hvert fald mindst to typer af tilgangen til forandring. Den ene, det er den, man kunne kalde top-down-metoden, hvor man siger, som topledelse, så beslutter vi noget om, hvor vi skal hen, og hvilke forandringer, der skal ske, skriver det ned på et stykke papir og sender det ud i organisationen, og så har vi implementeret det. Det ved I nok også lige så godt som mig, og har erfaringer med, at den type implementeringsforandringer har det svært. De ender meget nemt med at blive på skrivebordet på papiret. For man kan ikke bare sende beslutninger ud. Jo, det kan man godt, men man kan ikke forvente sig, at det faktisk også fører til forandringer. Og det er der også lavet undersøgelser på. Nemlig Stensen, som har lavet en undersøgelse, der viser, at sådan nogle topstyrede processer har været demotiverende for ansatte. Man kunne godt kalde det den teknisk-rationelle tilgang til organisationsforandring. Den her top-down-metode. Så findes der også den, man kunne måske kalde bredt den humanistiske metode, hvor man går bottom-up og siger, jamen, vi må prøve at skabe mening og retning og processer og relationer og den slags ting nedefra og op for at få det til at vokse. Og få inddraget alle organisationens aktører. Og det har faktisk, viser forskningen, bedre udsigt til at blive bæredygtigt. Og når man så tænker på kultur, forstået som den måde, vi gør tingene på, som bliver til vaner over tid, som bliver til den særlige måde, vi er sammen og taler sammen på i en organisation, jamen så kræver det faktisk også lang tid at ændre vaner og mønstre. Der er også mange, der tænker, skal vi nu gøre noget nyt igen? Og det kan sikkert blive ubehageligt, og hvad betyder det for mig? Så det der med at få ændret noget, det tager tid. Og der kommer lederen jo virkelig på banen i forhold til at være den, der sikrer retningen for forandringen. Men ikke mindst også det at holde forandringen ved lige og være udholdende. Fordi det tager tid at ændre kultur. Det er ikke noget, man gør
lige med et enkelt slag. Og forandringer må i øvrigt også ses som noget, der faktisk er en permanent tilstand i vores dages organisationer. Det kan være svært at lede forandringer. Det er der også lavet studier på. De studier de viser, at faktisk at 33% af alle forandringer lykkedes, men så er der jo så de andre 66%, hvor det faktisk ikke er lykkedes at gennemføre forandringen. Og det, der spiller ind, er ofte sådan noget som psykologiske forhold, relationer, motivation, modstand mod forandring, der afgør, om sådan noget lykkes. Og der er det jo her, ledelse er vigtigt. Ledelsen har en opgave i at sætte rammerne, skabe strukturer, skabe muligheder for forandringsprocessen, men ikke også, eller ikke mindst, så handler det jo også om at blive ved med at holde gryden i kog og holde motivationen oppe og holde retningen og kursen. Så hvis man går til sådan en som Weick, som jo er kendt for det her med enactment, at man så at sige handler, så siger han, jamen det at lede forandringsprocesser, det handler om at skabe mening, skabe mening, skabe mening, men det handler også om at skabe retning, holde motivationen op, tage fat i den energi, der er, og så ikke mindst siger han, jamen det, der interesserer ham, det er ledelsen som en stabiliserende faktor. Og når man nu tænker på det der med modstand mod forandring, og det med, at vaner og rutiner har det med at være svære for andre, jamen så skal lederen være en, der er den, der skaber den stabiliserende faktor i organisationen. Så her har jeg jo med et ledelsesbegreb at gøre, som kan ses som ledelse som en social praksis. Det handler om distribueret ledelse, det handler om at skabe mening, det handler om at skabe retning, men det handler ikke også mindst om at se ledelse som noget, der foregår i situationer, og som skabes gennem dialog, gennem relationer, hvor man så at sige skaber organisationen. Vi skaber kulturen, organisationen undervejs, og det er en rejse. Meget kort, den her model kunne jeg nok bruge en time på, fra en ny bog, jeg har udgivet sidste år. Her et forsøg på at sige, jamen, hvilke udfaldsrum er der for ledelsesudvikling? Og meget kort, så kan man sige, jamen, der er det formelle ledelsesrum, eller udviklingsrum for ledere, som handler om, at man kan tage på en formel uddannelse, en master eller en diplom lederuddannelse, man tager uden for organisationen og lærer noget og kommer tilbage. Eller felt 4, man kan have den personlige udvikling, tage på et eller andet kanindræberkursus, eller gå i terapi, eller hvad det nu er, det personlige udviklingsrum. Eller man kan have det felt 2, uformelle læringsrum, hvor man så siger, i hverdagens strøm af begivenheder lærer noget undervejs, men på en ikke formaliseret måde. Og så er der endelig felt 3, som jeg vil sige, jamen det er jo det, som LIP-projektet handler om, det er det semiformelle læringsrum, hvor man så siger, kobler læringen direkte til udviklingen i praksis, i situationen, og får viden undervejs. Og det handler om læring gennem det at have progression i opgaver, gennem det at have en strategisk forandringsrettet intervention, og så kan man sige, det handler også i den her sammenhæng om at have et målrettet aktionslæringsforløb, fordi det er faktisk her, man kan ændre kultur i lokale fællesskaber. Og hvilken type af ledelse kalder det på? Jo, jeg vil hævde, at en god tilgang til ledelse er en, som DRAT repræsenterer, som man kan sige, den handler om det kollektivt at skabe ledelse. Det betyder ikke, at vi alle sammen sætter os ned i en rundkreds og spørger, hvordan skal vi lede den her skole eller organisation. Nej, det handler om, at man i fællesskab sørger for at holde en kurs. Den formelle leder og toplederen har jo selvfølgelig nogle pligter
og rettigheder til at sætte kursen, til at bestemme, til at tage beslutninger. Men det kan lige så vel være, at man skaber kursen i fællesskab i mange tilfælde. Så ledelse, det handler om i fællesskab at skabe retning. Det handler om at skabe alignment, eller det, som man kunne sige koordinering, at man koordinerer opgaver. Og så handler det om at skabe commitment, som på dansk kan oversættes til engagement, eller det at tage ansvar. Og det kan man jo gøre på alle niveauer af organisationen. Så det vil sige, at den her tilgang til ledelse, der kan det både betyde, at den formelle leder træder i karakter og siger, nu er vi altså ude af kurs, men det handler lige så meget om at skabe mening i fællesskab og tage nogle beslutninger i fællesskaber. Nå, hvis man så skal konkretisere det lidt, det her perspektiv, så hvad er det så for nogle ledelsesopgaver og kompetencer? Jamen, i forhold til kurs eller mål, kunne man sige, så handler det om at skabe fælles realistiske mål, engagerede visioner og opgaver. Det er vigtigt at holde blikket på målet, kursen, opgaverne. Det kan man godt komme til at tabe af syne. Når man nu sidder der og diskuterer i en eller anden situation, så glemmer man nogle gange, hvad er det, vi er her for? Hvad er det, målet er? Hvad er det, kursen er? Det handler om at håndtere og prioritere opgaver og interesser og få valgt i forhold til målet. Jamen, holder vi retningen, hvis vi tager den her beslutning her? Hvordan skal vi prioritere opgaverne? Det handler om at sikre strategisk kommunikation. Hvad er det, vi har besluttet, og hvad er det, der skal ske? Og få det ud i hele organisationen. Og så handler det ikke mindst om løbende at have blikket øjet for, jamen, er vi på rette vej? Holder vi kursen? Det er det, kursen handler om. Så er der koordineringen. Det handler om at skabe sammenhæng mellem de beslutninger, der er taget. Udvikle organisationsstrukturer. Det er jo det, der er ledelsens opgave rundt omkring professionelle læringsfællesskaber. Det er simpelthen at sikre, at der er rammerne for, at teams i organisationen kan arbejde med de opgaver, der er i fællesskab. Det er også noget med at tydeliggøre ansvar og roller. Noget med at dele information, viden, give feedback, hjælp og sparring. Og så få udviklet velfungerende samarbejdsformer. Handler om måden, vi gør tingene på, måden, vi taler sammen på. Og så handler det endelig i den sidste opgave om engagementet, at man også som leder skal sørge for at motivere, skabe mening, være anerkendende, skabe positive relationer, positive følelser, tro og håb på, at det hjælper, at vi kommer på rette vej, at man opbygger tillid og dialog, at man skaber relationer og netværk, og at man håndterer trivsel, usikkerheder, frustrationer og tvivl, og ikke mindst, at man fejrer succeser. Hvis man så går ud igen til det her med kultur i organisationer, så har jeg taget Cameron og Quinn, en model af dem, op, fordi Cameron og Quinn udmærker sig ved at have forsket i det her emne. Og det, de har forsket i, det er, hvordan kan man skabe effektive, velfungerende organisationskulturer og ikke mindst ledelsesformer og kommunikation. Og på baggrund af det studie, der er de kommet frem til, at der er fire typer af organisationskulturer. Men de siger så, jamen, de kalder det Competing Values Framework. Og på den måde så siger de egentlig, jamen, det nytter ikke noget at være i det ene hjørne af den her model. Vi skal have lidt af det hele i en organisation, for at den kan være velfungerende. Nå, men de siger, at nogle kulturer, de kan have, hvis man tager det her felt herop, de kan have en tendens til at fokusere på de menneskelige ressourcer, de menneskelige relationer og prioritere samarbejdet. Men der kan man jo godt komme til at glemme måske sådan noget som at være innovativ og udvikle organisationen, skabe nye
former for undervisning, nye former for uddannelse osv. Så man kan måske komme til at mangle det her, hvis man har for meget fokus på samarbejde. Omvendt kan nogle organisationer, der fokuserer meget på det nye, egentlig helt glemme, at man skal have en velfungerende personalkultur. Hernede, det er jo typisk et eksempel fra sygehuskulturen, der er det jo vigtigt, at man har en effektiv, velfungerende organisation, som har nogle faste procedurer og regler for, hvordan man håndterer operationer. Det vil jeg i hvert fald sætte meget pris på, at der er kvalitetssikring, når jeg skal ind og opereres, at overlægen så ikke siger, måske skal vi lige innovere lidt på Søren i dag og prøve at se, om vi kan lægge snittet på en anden måde, når jeg skal til at operere ham. Så det her, det handler jo i virkeligheden om at skabe en stabil organisation internt med regler og procedurer for, hvordan man gør tingene. Kvalitetssikring. Og det sidste handler om at tænke i markedet. Hvordan kan vi konkurrere på markedet? Hvordan kan vi tjene penge til virksomheden, så vi kan overleve? Har man for meget af det her, så kan man måske gå efter de meget kortsigtede gevinster, men måske overse det her med, at vi bliver også nødt til at skabe nyt. Kan I følge den her tankegang, at der er alle de her fire typer af kultur og værdisæt i spil? Nu kan I jo lige tænke ganske kort over, hvor jeres skole må ligge henne på de her organisationskulturer. Om I kan se, om I ligger et sted mere end et andet sted. Og om der eventuelt er behov for at udvikle jeres skole i en af de retninger. Nå, men sidst, men ikke mindst, så vil jeg sige, jamen, der hvor man virkelig kan arbejde med kulturforandringer og det at lede kulturforandringer, det er jo ved at skabe professionelle læringsfællesskaber, som vi lægger op til i den her sammenhæng. Og det kan man gøre med aktionslæringsforløb. Fordi her kan man sikre fælles forståelse for værdier og versioner. Man kan arbejde med kollektivt ansvar for elevernes læring og læringsudbytte. Man kan arbejde med reflekterende og professionelt undersøgende metoder. Man kan samarbejde på et helt praktisk plan. Og man kan fremme læring og kompetenceudvikling i fællesskabet. Og så har jeg lige skrevet en kolonne der med tilgang til fokus på forandring. Men så da jeg så den her, så tænkte jeg, meget af det her, der kunne man måske have sådan en her mere, hvor der stod, sammen at tænke, sammen at tage beslutninger og sammen at handle. Udover at man selvfølgelig også kan gøre det individuelt. Så, men det vil være det vil være udgangsreplikken, at det handler om at skabe fællesskaber her, hvor man i fællesskab tager beslutninger og prøver handling af i praksis og evaluerer og tænker over det. Kort indflyvning.